Hvem var det? Sandheden er, at der findes andre slags trolde. Wow! Altså, det er jo headbang i rum. Er du god til den, eller? Ja, man får bare ondt i nakken. Ja, det må man virkelig gøre. Man kan virkelig nok i nakken længe. Hvad med The Rope? Den laver jeg godt ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Nej, det er sådan noget robot nu. Jeg har mange popmoves. Men det var nemlig også lidt sådan lidt disco, når man så lige... Ja, det er det. Det er det. Det er jo ikke sådan et sted pop. Maybe it's time to let a little sunshine into your life. What's going on?